For det første, så mener jeg, at man skal tage den amerikanske præsident alvorligt, når han siger, at han ønsker Grønland. Men jeg vil også gøre klart, at hvis USA vælger at angribe et andet NATO-land militært, så hører alting op. Altså inklusiv vores NATO og dermed den sikkerhed, som er blevet tilvejebragt siden afslutningen på 2. verdenskrig. Men er der en lille del af dig, der tænker, at alting godt kunne høre op med den her præsident? Jeg gør alt, hvad jeg kan for det modsatte. Jeg tror på demokratiet, og jeg tror på de internationale spilleregler. Jeg tror selvfølgelig også på, at man ikke ændrer grænser med magt, hverken på den ene eller på den anden måde. Det er ikke alene den danske og rigsfællesskabets position, det er heldigvis også Europas, og derfor håber jeg også, at man lægger mærke til den igen markante europæiske opbakning, vi modtager. Qoyanarsiullerp pingaartippaga oqaatigissallugu nunarput Venezuelamut sanillersuuneqarnera taanna pissuissamisoortutut isiingilara uangut ilingivangu nunatsinni ingerlatsinerput tamatoqartussaa qataaneran aalлаавилимми ингерланикуу сулеқатигиннерлу укиорпанни ингерланикуу